Det er Poul Tang IT Service med en lille snak omkring brug af Skype. Er du en af dem, der gerne vil i kontakt med dine børn derhjemme, eller dine børnebørn, så er der jo masser af muligheder i forbindelse med at bruge Skype eller bruge FaceTime, som du bruger på iPhone og iPad. Når du først er i direkte kontakt, så kan du jo både se, du kan snakke, du kan sende billeder imellem de forskellige. Så der er masser af muligheder for at se, hvordan tingene går. Noget af det vanskeligste, det er, hvordan man får sat selve systemet op. Og det er altid et problem med lyden, det er et problem med billedet, hvordan det skal sættes op. Så det vil vi specielt gå ind og kigge på for at få det til at fungere tilfredsstillende. Herover skal vi høre lidt om de problemer, der kan være, og hvilke farer der lurer. Og jeg vil også snakke lidt omkring, hvordan man hvilket indkøb, der er fornuftigt at foretage i forbindelse med at starte på Skype-samtaler. Så har du behov for at komme i gang med Skype eller FaceTime, der kontakt Poul Tangs IT Service.